Ja, det her det er Carla. Skal vi der. Og det der det er Sille. Og Sille vil nu lave en flætning, som render ud til en hestehale. Så nu tager Sille en lille tot hår ud fra Carlas hoved, så hun kan lave en lille flætning. Så lidt idiotisk. Nu starter med at lave en helt almindelig. Altså vi starter bare med at separere de 3 små totter. Og så begynder du bare at flette en gang. Så samler du lidt hår op og tager det med. Man deler håret op i 2 dele. Separerer det, deler det i 2 dele, eller hvad man nu vil kalde det. Og så tager man et lille stykke af sådan en af totterne af det yderste hår, og så flytter det hen foran. Det er der, hvis man kan sige sådan, ja, krydser det, det kan man jo sige. Og så gør I bare det samme med den anden side. Så det er sådan, tager det yderste, og krydser det. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss who we want. Hvor I bare 3 af den her. It's our party.